I dag der sidder vi altså inde i Stila Brainrot endnu en gang, fordi at vi fik jo altså de 10 likes på den sidste video, og den her gang der er der altså admin abuse, så ja, det er lidt voldsomt. Men vi må se om vi kan blive endnu bedre den her gang. Og Patrick han er selvfølgelig med igen. Ja, præcis. Hold da op. Der sker der mange ting endnu. Jeg tror ikke min computer kan holde til det her. Så derfor så skal I jo huske at subscribe, så jeg kan komme til at købe en bedre computer, så jeg kan lave nogle bedre videoer til jer. Eller noget. Ja, det bliver jeg nødt til. Lige præcis. Nemlig rigtigt, Patrick. Ellers kan jeg ikke få flere videoer. Nej. Sådan, skal man bare fiske, eller hvad? Nej, jeg prøver at fiske. Du kan fiske og til Brainrot selv egentlig. Klik, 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 klik. Trullimero trullicina. Den er jo ikke god. Nå, hov. Au. Okay, okay. Klik, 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 klik. Trullimero trullicina. Tralalita tralala. Okay, 100.000 sekunder. Trippi troppi troppa trippa. Lucky block. Lucky block. Tralalelo tralala. Jeg har lige fået en Lucky Block. Nå, fedt. Yes. Fedt. Okay, hvorfor skifter alt de farve? Jeg kan ikke finde ud af fisk. December will be very fun. Why we fun? Larry. 235.000 sekunder. Så jeg skal glæde til, at det bliver december, så kan jeg da få nogle flere videoer. Ja, det. Så skal I hvert fald også... så skal den her video i hvert fald også klare sig godt, da. Så der skal komme flere videoer herfra. Så derfor så skal I huske at like og subscribe selvfølgelig. Lad os se her. Hvor mange likes skal vi se, om vi kan få? Tralalelo tralala. Jeg tænker... 15 likes på den her video, så kan vi godt lave et afsnit mere. Og jeg åbner en Mythic Lucky Block. Nå, der er nogen der stjæler fra mig. Ved du hvad, det skal I bare have lov til. Vi kan godt give lidt til de fattige. Belula belula. Yes. Det er åbenbart så dårligt, at de ikke selv kan fiske, altså. Kommer min base, jeg åbner en admin gold Lucky Block. Og i 2 sekunder, jeg skal lige se her, om der er noget af det her, der er rigtig dårligt. Lad os se her. Selv og... Nu skal vi også lige sælge den der. Sådan der. Så, jeg kommer over til dig. Hvor er du henne? Ja. Herovre. Jeg har. Kan jeg komme ind? Ja, okay. Jeg åbner den her gold admin Lucky Block. Okay, okay. Håber vi får noget godt her. Lad os se. Og... Jeg tror man kan få alle Brainrots der overhovedet af spillet. Den er fin nok. Nå, men jeg tror bare, jeg fisker noget mere. Det virker til, at det er rimelig OP at fiske. Hvorfor ikke nogen Brainrots på banen? Bare med at klikke. Okay, jeg fik en sådan rimelig god en der. 3 more. Blueberrini octopusini. Lucky block. Okay, bye guys. Blueberrini octopusini. Lucky block. Klik for pokker. Trippi troppi Får du noget troppa godt? trippa. Nej, altså jo, det er jo godt, men det er ikke godt nok. Jeg skal lige sælge den her. Så tror jeg også, at jeg vil sælge den her. Så lad os se her. Ja. Har allerede 418 millioner. Og jeg håber altså, det fikset sidste video. Der kan man ikke se, hvor mange penge jeg havde. Men jeg håber, det er fikset den her gang. I burde da kunne se det. Lucky block. Så er det bare med at klikke igen. Gider jeg. Lucky block. Belula beluga. Cappuccino assassino. Orcalero orcala. Lucky block.
Jeg kan lære mig at flyve. Hvad flyver du? Det bliver slået rundt. Skal lige se den her, den skal også lige sælges. Folk bliver med at sætte mig. What? Hvad sker der? Det ved jeg ikke. Der er endnu mere alt muligt. Jeg ved ikke, hvad der sker. Om lidt helt event mere, eller lidt mere admin abuse. Det kan jeg godt lidt mærke på det hele. Så han trollede med, at han var færdig med det, sådan, så folk de levede, og så putter han alt muligt mere crazy på, eller hvad? Det ved jeg ikke, jeg tror bare, der er flere omgange. Han var der sådan, det var det for den her gang, og sådan noget. Nej, han ser også Hirsch i morgen. Nå, okay. Men hvad er det overhovedet, det gør? Jeg føler ikke rigtig, at der er noget godt. Det gør, at hvis du sådan kan komme sådan effekts på brainrotene, som gør dem bedre. Nå, okay, så det er bare... Nå, okay. Det er ligesom guld og sådan noget. Der er neon cats over det hele. Ja. Det er der nogle crazy dance moves. Så bare med at klikke igen. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Klik for pokker. Crabbo limonetta. Okay. Den her er ikke så... den er ikke så god igen. Ja. Jeg kan ikke se noget. Jeg gør lidt mange ting på Jeg kan også godt sælge den her. Trullimero trullicina. Okay. Lad os se her noget andet. Den her. Blueberrini octopusi. Og hvis der er et andet spil, I gerne vil have, at vi laver en video i, så skal I bare skrive det i kommentaren. Ja, det må jeg gerne faktisk. Det vil nok være meget godt. 1 billion har jeg simpelthen nu. Ja, det er mange penge der. Ja, jeg har spillet det her spil i sådan under en time i det hele. Ja. Jeg mangler en Champions League bananini. W og L. Hvad er det? Nu må vi altså se, om vi kan få et eller andet. Okay. Nej, den er i hvert fald ikke god. Det tror jeg godt, vi alle sammen kan blive enige om. Hvor blev den af? Nå der. Den kan vi vist godt lige sælge. Så fisker vi igen. Nå, nu skal man ikke klikke så mange gange. Nå, de bliver så til gengæld også dårligere. Jeg mener, at du skal trykke, jo dårligere er de. Så har jeg bare været virkelig uheldig. Nå, close din base. Der er en anden, der stjæler fra dig. Det tror jeg vist også, Nej, jeg skal ikke fiske lige nu! Nej, stop! Nej, stop! Nej, nu! Nej, jeg skal lukke min base. Det var ikke så godt, det der. Den er altså heller ikke god nok til at gide at beholde den her. Okay. Klik. Jeg fik lige en regnbue krab under mennesker, som giver 2,3 millisekunder. Nå. En krab limonetta. Nej! Vandet forsvandt. Nu kan vi ikke fiske længere. Nej. Det er jo ikke så godt. Men lad os jeg se er her. nødt for en sindssyg brainrot. Nå, men
Jeg venter lige til, at jeg kan låse min base her igen, og så tænker jeg, at det er stjæletid. Vi skal se, om vi kan finde et eller andet at stjæle. Det er jo trods alt det spillet går ud på. Så låser vi basen, og så er det simpelthen bare med at stjæle. Lad os se her, er der nogen der har noget? Måske en åben base. Nej, er alle livet eller hvad? Avocadini guffo. Det er altså simpelthen ikke den bedste server vi er inde i, ser det ikke ud til. Jeg ved ikke om vi burde at skifte server. Hvad synes du, Patrick? Så er jeg ikke. Okay, nej, Nico, du skal ikke have lov at overhovedet at komme tæt på mig, faktisk. Så, lås min base. Hvorfor Nico er så god? Er han god? Ja, har du set hans base? Nej, Det er fuldstændig grandet, der han ikke. han har 0. Han har 8 Nul. rebirths. 0 og niks. Ja. Men, hvad har han det? Ja. Det har han da ikke. Nå, never mind. Men han har ikke nogen brainrots. Nå, okay, prøv at prøve at se en. Oj, hvad er det her? Det må Han man er finde en- en rebirth så. Jeg har ikke låst min base. Nå, fedt. Skal vi lige se her. Hvad er det vi skal have for a rebirth? Ni bananini. Ja, så. Er der noget spændende i shoppen nu her? Der er ikke rigtig kommet noget nyt, tror jeg ikke. Hvorfor er Nico inde i min base? Hvad? Nå, okay. Bro hacker altså. Du kan ikke ramme hvis det er. Nå, jeg synes du misser lidt. Jeg synes faktisk du misser rigtig meget. Nå, no mind. Jeg kan selvfølgelig også bare lukke dig inde herinde. Bare se dig stå der. Men du kan gøre noget. Det er selvfølgelig også meget trist. Ja, hvorfor står der en Nikolaj herude og en Nikolaj derinde? What? Men hvad? Er du sådan... Hvad er det, der foregår? Han er inde i min base. Jeg ved det. Bro, kan ikke komme ud. Du må lige vente et minut mere. Nå, GG. Sådan der. Men det er vildt. Hvad far? Hvad så, Nico? Trulimero trulicina. Hvorfor forsvandt han bare ind i den der? Jeg er meget Nico? forvirret over, hvorfor der står Nico over det hele. Jeg Der gør er det ikke. flere af dem. Hvordan? Ja. Ikke sådan. Jeg synes nu, jeg bare. Hvad? Hvorfor det? Jeg bare ikke. Hvad? Mathias. Ud af min base. Au. Der er ikke rigtig så meget at gøre nu her, fordi det er en rimelig dårlig server det her. Så der er ikke rigtig så meget at stjæle. Skal vi alle sammen ikke bare prøve at stjæle fra ham her? Hvem? Repfuga eller hvad? Jeg har med... Ja. Fedt, jeg blev bare trollet altså. Nå, det var simpelthen alt for den her video. Tak fordi I så med. Vi ses. Nej, jeg joker selvfølgelig bare. Nå, men vi kan simpelthen fiske igen åbenbart. Så jeg ved ikke lige...
Men ja. Cofanto elefant. Trippi troppi. Klik, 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 klik. Jeg Trippi fik troppi. lige en virkelig god en. Ikke de der dårlige nogen nu. Trippi troppi troppa Ja. trippa. Jeg ved ikke, om jeg bare burde sælge den, det tror jeg. Jeg kan ikke rigtig fisk, fordi der står lidt nogle irriterende mennesker derude, der gerne vil slå mig åbenbart. Lucky block. Må jeg bare fisk herinde, jo. Ja, Nico, stjæl du bare. Du er åbenbart så dårligt, du ikke kan finde ud af at fange dem selv, altså. Belula beluga. 2,9 millioner. Oh my god, min base den skal lukkes lige nu. I need this. Jeg fik en, der giver 2,9 millioner i sekundet. Jeg har altså 4 billioner nu her. Og jeg har ikke spillet det her spil i særlig lang tid. Nå, min base er fuld. Hvad skal der slettes? Lad os se her. Jeg tror bare, at vi sletter den her. Ja, og så sælger vi også den her. Belula beluga. Ja. Okay, lad os se her. Tralalelo tralala. Kan vi fange et eller andet helt vildt godt, ligesom den der Belula Beluga. Den er altså rimelig god. Trippi troppi troppa trippa. 1,4 millioner i sekundet. Okay, okay. Fanger nogle rimelig gode ting her. Jeg skal lige huske at låse basen. Og så er det altså bare med at blive ved med at fange. Og du kan få Trippi bedre troppi. fiskestang, hvis du rippede før. Ja, men jeg kan ikke rebirth, så jeg ved ikke lige, hvad du vil have, jeg skal gøre. Orcalita orcana. Grancello Okay, lad os se her, lad os se her. Så bare med at klikke igen. Der er altså ret mange kliks her, så måske det er noget godt. Los orcalitos. Det er fint nok. Tralalita tralala. Nå, så er vi fuld igen. Okay, lad os se her. Godt sælge den her, tror jeg. Ja. Og så kan vi vel også godt sælge den her. Ja. Okay. Så prøver vi igen. Trulimero trulicina. Får vi noget godt, får vi noget godt. Orcala. Belula beluga. Det er fint nok. Fik en Belula. Ja, jamen, jeg har en af dem i Rainbow. Orcalero orcana. Nå, 2,9 millioner i sekundet. Blueberrini octopusini. Den er ikke så god. Den bliver altså lige solgt igen. Jeg vil gerne se, om jeg kan sådan fiske et eller andet. Jeg ved ikke, hvor gode ting man kan fiske. Ja, den her den bliver i hvert fald ikke god. Troppi. Blueberrini octopusini. Trippi troppi. Trippi troppi. Ej, nu stopper det med de skide trippitroppier der. Klik, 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 klik. Tentacolo tecnico. Okay, den er da okay. Nå, lad os se her, hvor meget vi får, hvis vi claimer alt det her. Næsten 7 billioner. Og jeg har altså kun spillet det her i måske 1,5 time i det hele. Bombomini gusini. Men i hvert fald ikke mere end det. Trulimero trulicina. Lucky Vi skal lige have solgt, jeg tror det bliver den her vi sælger. Ja. Ja, det tror jeg. Skal vi se her. Hvad fanger vi? Nå, jeg kom så lige til at klikke. Blueberrini octopusini. La strala leri. Okay. Puffball. Den er altså ikke særlig god. Den bliver også solgt. Okay, får vi noget godt, Orcalero orcala. Nej.
tror altså bare, jeg fisker lidt, og så cutter jeg til, om jeg får noget godt eller ikke. Trippi troppi troppa trippa. Okay, en trippi tropatita. Eller, ja, hvad i alverden den nu end hedder. Men 1,4 millioner sekunder, det er altså ikke helt skidt. Så nu skal vi lige se her, hvad vi skal have solgt. Nu skal jeg lige huske at låse min base. Jeg tror altså, vi sælger begge dem her. Den der og den her. Trullimero trullicina. Og så fisker vi altså bare videre, og så må vi se. Fordi jeg har flere penge end dig nu, Mathias. Bare vent til at collecte mine. Hvor mange penge har du da? 8,7 Tentacolo tecnico. bil. Nå, okay. Sådan Så kig nu. 8,67 Så kig der. nu. Orcalero orcalo. Tralalelo Hvorfor tralala. fik du så mange penge? Det er i orden. Jeg fik bare lidt mange penge, okay. Den her er jo ikke engang god. Hvorfor i det valg har jeg beholdt den i så lang tid? Det er da ikke det værd. Crabbo limonettano. En Orcalero krabbe limonade. Lige præcis, Patrick. Det lyder som noget, der er rigtig godt. Det var den ikke. Nå, fedt. Squala nana. En squalanana. Limonettano. Grancello spi. Nå, jeg skal lige have slettet ned igen. Solgt ned igen. Lad os se her. Du har også en plads ovenpå, ikke? Det bliver den her. Squala nana. Hvad? Du har også en plads ovenpå, hvis det er. Trippa. Nej, det er sgu da rigtigt. Det er helt glemt. Men den er fin nok, den der står der. Blueberrini octopusini. Grancello spiritelli. Cantello spedinatello. 2,6 millisekunder. Okay, okay. Det er rigtig godt. Tralalita tralala. Jeg har mange, der giver millisekunder nu. Fedt. Du kan kun fiske i 1 minut endnu. Okay. Trippi troppi. Vi skal lige nå at fange noget godt her, inden det stopper. Lad os se. Kan vi fange et eller andet godt? Nej, der er ikke nok Trippi klik. troppi. Trippi Det troppi. skal sælges med det samme. Du kan tage fisk igen, hvis det er. Kan vi fange noget? Kan vi fange noget? Trippi troppi. Grancello spiritelli. Okay, ikke det værste. Hvor lang tid er der tilbage nu? Tralalita tralala. 5 sekunder, basically. Trullimero Nå, så tror jeg ikke, vi kan nå mere. Men så var det nok alt for den her video. Og så håber jeg, at I har nyt at se med. Og husk, at hvis den her video den får 15 likes, så gør vi det altså igen. Så ja. Vi ses forhåbentlig i min næste video. Nå,